Ligesom i videoen med aflæsning af en hyppighedstabel, kan man også komme ud for, at man bliver stillet til regnskab for, hvordan man aflæser et pindediagram. Og her der ser I et pindediagram over en skoleklasse, hvor man har spurgt ind til, hvor store deres fødder er. Og så kan man for eksempel spørge ind til, hvilke skostørrelser bruger flest. Det tror jeg godt, man kan stille det spørgsmål. Og så går man ind og læser her antallet. Det er det, vi har ud af y-aksen, altså ud af anden aksen. Og vi har skostørrelsen her, som går ud af x-aksen, altså ud af første aksen. Og der står 32, 34, 35, 36, helt op til 44. Og antallet, det står heroppe af y-aksen. Og de størrelser, som flest bruger, der er vi oppe i at se, det er herude for 4. Og der er jo 3. Så der er simpelthen 4 personer, der bruger størrelse 36, der er 4 personer, der bruger størrelse 38, og der er 4 personer, eller elever om man vil, der bruger størrelse 42. Så kan man så se på, hvad for nogle størrelser er der så ikke i brug? Det er også et andet slags spørgsmål. Det kan man begynde at se, ja, altså 34 og 43, dem er der jo sådan set ikke nogen, der har overhovedet. Men så kunne man sådan set også sige størrelse 45, 46, 47, 48, så hele vejen op. Eller størrelse 31, 30, 29 og hele vejen ned. Men det, altså på vores diagram her, så er der den, der ikke færrest af, det er nogen, der bruger størrelse 34 og 43. Ellers så kan man sige, hvis man ikke skal have 0 med, at det er størrelse 32 eller størrelse 40. Man kan også blive spurgt efter, hvor mange er der så i alt her? Hvor mange elever går der ind i den klasse, hvor man nu har målet skostørrelserne? Så kan man nemlig bruge de observationer til egentlig at tælle. Og så har vi 1, 2, 3, 4 her, fordi der er 3, den går til 3. Og der var 1 her, så 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Så 28, og det er jo også det, der er maksgrænsen for, hvor mange børn, der må være i en almindelig folkeskoleklasse. Så 28 i alt, hvis man bliver spurgt om det. Så må man spørge, hvad er det for nogen, der kun er en af, for eksempel. Og så skal man sige, det er størrelse 40. Den går kun til 1, eller størrelse 32, den går også kun til 1. Hvad så med dem, der er 2 af måske? Så går man ud her ved 2, går ud og kigger her. Det er så størrelse 35, går videre ud, og 39, størrelse 41 og størrelse 44. Hvis man bliver spurgt efter, hvem der er 3, der bruger en skostørrelse, der går vi ud her ved 3, der kan være størrelse 33 eller størrelse 37. Der kan også være et spørgsmål, der hedder, er der nogen, hvor 5 personer bruger den samme skostørrelse? Og så går vi op med 5 her, og så tænker nej, det er der ikke. Så det er simpelthen sådan nogle forholdsvis simple spørgsmål, hvis man selvfølgelig er inde i det, til hvordan man aflæser et pindediagram.